Jeg hedder Solund. Jeg stiller op til valg i hovedbestyrelsen. Hør lidt om, hvad jeg står for. De nye generationer stiller nye krav til arbejdsmarkedet, og det skal vi som forening tage alvorligt. Fremtidens farmakonomer ønsker ikke at blive fastholdt, men de vil have fleksibilitet og tilknytning. Jeg tror på, at vi skal tænke nyt og forme en forening, som matcher virkeligheden, både sådan som den er i dag, men også i morgen. Jeg brænder for at skabe nogle bedre arbejdsvilkår og for at fastholde og tiltrække dygtige farmakonomer til apotekerne. Det er fantastisk, at der er kommet så mange spændende muligheder uden for apoteket, men vi skal have stoppet den arbejdsflugt, der er i gang. Apoteket skal igen være et attraktivt sted at arbejde. Jeg vil arbejde for større krav til vores efteruddannelse, så vi kan udvikle os fagligt og professionelt gennem hele arbejdslivet. Han stærkere forening, som er tydelig i sin kommunikation og sit brand, og som viser, hvorfor det giver mening og værdi at være medlem af Farmakonomforeningen. Jeg vil repræsentere alle farmakonomer, også dem uden fast tilknytning, for alle stemmer skal høres og have en plads i fællesskabet. Jeg vil kæmpe for vores autorisation, så vores faglighed og ansvar anerkendes officielt. Jeg har erfaring både fra privatapotek og sygehusapotek i perioder i Grønland. Sammen kan vi skabe en forening, som ikke kun følger med tiden, men som også går forrest. Jeg ved, at jeg kaster mig ud på dybt vand her, men stem på mig, så hopper vi i det sammen.